Hvad hedder du? Tobias. Må jeg have lov til at velsigne din dag, Tobias? Velsigne? Bed en bøn for, at du får en god dag. Jo. Ja, tak far for Tobias, som jeg møder herinde på Jobcenter. Jeg beder om at velsigne hans møde, hans familie, hans økonomi i disse svære tider. Prøv at se, jeg fik de her billeder med hjem. Hænder og fødder og kroppen, der er sådan lidt krømmet sammen. Og... Du er færdig med det der højskolepis nu, ikke? Jo, det er slut nu. Jeg har aldrig vidst, at jeg kunne noget. Og med det samme, så kunne jeg bare mærke... Der er kommet en mail om, at du skal til casting. Hvad? Vi vil gerne se dig til casting på ny dansk tv-serie. What? Okay. Det er fandme godt at se dig igen, Tobias. Ja, lige måde. Det er jo ikke det samme uden dig. Fordi når man er skuespiller, så har man altid sit instrument på sig. Det er din stemme, og det er dit ansigt. Det, der hedder Kåre, du står fast på jorden. På en højskole? Jeg prøver at skubbe til mig. Prøv at se, du kan ikke skubbe mig. Ja, okay, men det er kun fordi, jeg er fuld, du kan skubbe. Ellers så jeg lover dig for, at du kunne ikke gøre en skid. Vi får en indkaldelse til møde på kommunen. Hvorfor det? Kom nu for helvede! Pæd nu for helvede! Det ligger sådan, at jeg har fået en underretning på jer to. En underretning? Jeg vil gerne være sammen med dig, baby, og være i det her hus. Jeg har prøvet sådan et nyt motorcykelspil, der er kommet. Det er virkelig fedt. Man kan fucking lave opera herinde, hvis det skal være. Gud vil se en dig i din dag, så. Nice.